Ej, kom nu, bliv ved. Bliv nu ved. Far er blevet bedre. Du kan da mærke, at faren er blevet bedre. Jeg kunne lige nakke den der. Jeg kunne lige stille om, og så lige alligevel lå den der. Du skal ikke blive for ivrig, fordi min puls er for høj. Okay, kom her. Vær så mere. På igen. Kæft, mand! Fuck, vi er blevet fucking gode, mand!